Det her er Børge. Børge bor i Socialistland. Børge arbejder på fabrikken. På fabrikken er der ordentlige arbejdsforhold, og der er ingen arbejdsgiver, der tjener mere end arbejderne. Staten sørger for, at Børge kan få sin retmæssige løn for det, han producerer. I Socialland er staten stor. Staten kontrollerer mange ting og bruger derfor mange penge. Børge betaler meget skat, men det har han det fint med, for så er der penge til f.eks. miljø og ældre, og især til dem, der ikke selv kan arbejde. På markedet kan Børge købe ting. Staten kontrollerer også markedet, så der er ingen multinationale, f.eks. multinationale selskaber, der tjener for meget. De kræver også skat af markedet. Her ligger Børges sygefætter. I Socialland er alle en del af fællesskabet. Derfor, selvom Børges sygefætter ikke kan arbejde, betaler Børge via sin skat sygehjælp til Børges fætter. Så kan alle overleve, og det mindsker uligheden i samfundet. Yes. I Socialland er alle forskellige. Folk er opvokset med forskellige baggrund og med forskellig økonomisk praksis. Derfor er der forskel på, hvor meget forskelligt. I Socialland er alle forskellige. Alle er opvokset under forskellige sociale vilkår og med forskellig økonomisk praksis. Derfor er der forskel på, hvor meget de forskellige mennesker evner at arbejde og hvor meget de kan producere. I Socialland er staten meget stor. De kontrollerer det hele, men ingen og alle nyder. I Socialland er staten stor. Alle yder efter evne, og ingen nyder for meget, hvor det går på bekostning af andre. Det er derfor et organisk samfund, fordi alle er en del af samfundet, og ingen kan klare sig helt alene. I Socialland er mange afhængige af det, staten giver, f.eks. sundhedsvæsen og uddannelse og diverse ting, som kan sikre lighed i samfundet. Det gør så, at ingen tjener mere end andre. Ingen tjener mere for det.